Nu skal jeg lave en challenge. Og det her, så putter jeg skal putte noget stærkt i. Jeg putter det her i. Sweet chili sauce. Så putter jeg noget sweet chili i. Så putter jeg noget Chinese kitchen i. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg vil lade det finde noget nu. Rød kajepasta, eller hvad det hedder. Og så noget ost. Nej. Noget af det her. Okay, sådan der. Til noget af det her. Sådan. Til noget rød ostesauce i. Så har vi taget noget rødt ostesauce i. Taget noget sød chili. Okay, det hælder i. Så er der sød chili i. Og så kommer vi til rød pasta. Det er sådan noget vand, der er i. Det er bare vand, sådan. Sådan. Nu har vi en lille blanding her. Hvad muligt ting i. 3 ting. Okay. 3, 2. Se, det er stort. Nej. Okay. Så hælder jeg præcis